Hej, jeg hedder Ea Marie. Du kan bare kalde mig Ea. Velkommen til min YouTube-kanal. Jeg har lavet den her kanal for at støtte og styrke dig, som der er mor, som har børn, og som har store, måske hemmelige drømme inde i dit hjerte, som du ikke har fået sagt til nogen endnu, at du rigtig gerne vil bruge din tid og din energi på. Så alt, hvad jeg kommer til at lave til dig, er videoer og ting, som du kan downloade og printe og alt sådan noget. Alt det, jeg skaber, det skaber jeg for at skabe mere energi for dig og for mig. Og jeg laver visuelle værktøjer, også til børn, som der kan hjælpe dig med at undgå konflikter med børnene i nogle af alle de forskellige tidspunkter i løbet af dagen, hvor der typisk vil opstå konflikter. Når vi skal ud af døren om morgenen, når vi skal i seng om aftenen, når skærmene skal slukkes. Så noget, der gør, at vi kan undgå konflikter, få mere overskud, få mere kvalitetstid sammen. Ja, sådan nogle ting kan jeg godt lide at lave, og kan jeg godt lide at snakke om og dele med dig, fordi det er noget, som jeg også går rigtig meget op i mit eget liv. Det er først og fremmest noget, sådan viden, jeg indhenter for at hjælpe mig selv, og når jeg kan mærke, at det hjælper mig, så kan jeg rigtig godt lide at give det videre. Så det, vi kommer til at snakke om her, der er mig, det er mindset, psykologi, hvordan skaber vi mere energi, og ja, vores egen personlige udvikling. Jeg har selv været på en lang personlig rejse her de seneste, siden jeg blev mor, synes jeg, siden jeg blev gravid første gang, tror jeg endda, 12-13 år, og jamen altså, jeg er simpelthen blevet bidt i rumpetten af en selvudviklingshest, tror jeg. Jeg er simpelthen bare blevet så nysgerrig på, hvad er det for nogle bitte små vaner og ting og sager, som der gør, at vi enten har det super godt, eller vi har det skidt. At vi er glade, eller vi er triste. At vi er i overskud, eller vi er i underskud. Altså helt det der, fordi, kender du det der, hvis man har en periode, hvor man har det rigtig svært, så kommer man til at få det til at handle om en selv. Sådan, det er også bare fordi, jeg er sådan type, og det er også bare fordi, jeg ikke kan finde ud af sådan og sådan. Når man kommer til at føle, at man ikke er god nok. Men i virkeligheden meget det, som jeg har fundet ud af i de her år, det er, at tit og ofte, så hvordan vi har det, jamen det kommer jo af det, vi bruger vores tid på. Det kommer af det, som vi spiser, det, som vi drikker, og det, som vi gør. Så vi kan være en version af os selv, altså en person, hvis vi har behandlet os selv skidt. Og en helt anden person, når vi behandler os selv godt. Så, men vi kommer til at tro, at alt det her, vi mærker, at det er bare fordi, man er en skidt person, eller man ikke er normal oven i hovedet. Og sådan synes jeg bare ikke, det skal være. Jeg synes, der er så meget information, som der skal ud. Der er så meget, som skal blive mere almindeligt for os at huske. Ting, som vi kan gøre hver eneste dag for at løfte vores egen energi og føle os mere glade og i overskud, fordi det går jo positivt ud over vores børn. Det giver dem så meget godt til deres liv. Det skaber en masse dejlige minder. Det overskud af energi vil gøre, at du har tid til at sidde og arbejde på dit drømmeprojekt, om det er fordi, du elsker at hækle eller strikke eller tegne, eller om du har en forretning, du gerne vil bygge op, du har et indretningsprojekt, du gerne vil lave. Du har et eller andet projekt, du gerne vil lave med børn, eller skrive en børnebog, eller hvad det kan være. Så er det her stedet for dig. Jeg er kreativ, ligesom dig. Og jeg ved, hvor vigtigt det er at få tid til de ting, som man også selv elsker. Og ikke kun bruge tid på at være der for andre, men også huske at være der for sig selv. Og det er det, den her kanal, den handler om. Så husk at subscribe,